Vi står så her ved vores skaberaktapirer, som der også har fået et, de har fået en udvidelse, så det er jo ikke et nyt anlæg, men de har fået en ekstra bid på. Den del, som der er hernede, det er jo den gamle picnicplads, som der er blevet rykket, og så er det blevet udvidet til tapirerne. Udover det, så har vi jo faktisk fået et udendørs bassin, som vi jo ønsker os i mange år, så der er gæsterne, de kan få lov til at se de her tapirer bade. Der går nok lige lidt tid, fordi det er sådan, at tapirerne, de har ikke lige synes, det har været badevejr udendørs endnu i hvert fald. Eller også så er det, fordi de synes, det er lidt spooky endnu. Bassinet her, det er jo også puttet ind, fordi tapirerne ude i naturen, jamen der vil de jo spise en masse vandplanter for eksempel. Men en ting, de faktisk også bruger de her bassiner til, det er faktisk som toiletter. Så derfor så må man ikke sådan blive lidt skuffet, hvis man kommer herind og ser, at der ligger nogle ubåde dernede. Det er simpelthen bare fordi, at der har været en tapir forbi, og den har været en tur på toilettet. Udover det, så bliver der jo faktisk også derovre i hjørnet, der bliver der lavet en udendørs hytte, sådan det er, at i sommerhalvåret, så kan vi rent faktisk have tapirerne ude meget længere tid af døgnet. Normalt så har vi jo sådan perioder, hvor det er, at der bliver de stadigvæk lukket på stald om aftenen, fordi det er for koldt. Og i det her tilfælde, når vi får den her hytte, hvor der bliver indlagt varme i og alt sådan noget, jamen så kan vi faktisk have dem ude hele døgnet rundt.